Denne screencast handler om arsenik, og den kemiske formel for arsenik er As2O3, og den består af arsen og oxygenatomer. Og det er en ionforbindelse, fordi det består af et metal og et ikke-metal, og der er også lige mange positive og negative ladninger, og så kan den også opløses i vand. Og for arsen så den opfylder ikke oktetreglen, fordi den rigtig har 5 elektroner i yderste skal, men så afgiver den 3 elektroner, og derfor så har den kun 2. Og så er der oxygen, den opfylder så oktetreglen, fordi den rigtig har 6 elektroner i den yderste skal, men så optager den 2 elektroner, så den opfylder ligesom oktetreglen. Arsenik er et hvidt sukkerlignende pulver uden lugt eller smag. En overdosis af arsenik medfører til døden, og en dødelig overdosis er på 200 mg. Så er der pH-sætninger. Vi kan starte med P-sætningerne, som er fare, og det er livsfarligt ved indtagelse. Det forårsager svære forbrændinger af huden og øjenskader. Det kan fremkalde kræft og er meget giftig med langvarige virkninger for vandlevende organismer. Så er der så H-sætninger, som er sikkerhed. Man skal altid bære beskyttelseshandsker og beskyttelsestøj, øjenbeskyttelse og ansigtsbeskyttelse, når man har med arsenik at gøre. I tilfælde af indtagelse, ring omgående til en giftinformation eller en læge og skyld munden straks. Ved kontakt med huden eller håret, alt tøj tages straks af og skyld og brus huden med vand. Ved indånding flyt personen til et sted med frisk luft og sørg for, at vejrtrækningen lettes. Ring omgående til en læge eller en giftinformation. Ved kontakt med øjnene, skyld forsigtigt med vand i flere minutter. Fjern eventuelle kontaktlinser, hvis dette kan gøre det lettere. Forsigtigt fortsæt skyldning. Vi vil bruge arsenik til at forgifte læreren med, fordi den dødelige dosis er meget lav, og det smager der ikke af noget, og så kan det opløses i vand. Det vil være nemt at forgifte læreren med det, og man kan f.eks. putte det i hendes te eller andet, hvor hovedingrediensen er vand. Ulemper ved arsenik er, at det nemt kan spores i kroppen, så politiet vil vide, at hun er blevet forgiftet, og det tager lidt tid, før hun dør. Der vil først komme beskadigelse af blodkarrene, som medfører brændende mavesmerter og opkastninger, efterfulgt af risvandslignende diarré. Så dør man efter kredsløbssvigt og kramper.